Ja. Og nu Tobias, som skete der? Nå, slam, slam, slam! Kommer bare små svin, mand. Kom så. Hvad vil du, Artox? Jamen, jeg indrømmer ærligt, at jeg ikke kan finde ud af det her mere. Det kunne jeg i sin tid. I mine øjne, der er jeg bare prøvet. Tid, det var i 2006, eller hvad? Ja. Hvis du havde brugt højre klik, kunne du have nakket mig med det samme. Ja, det er ikke glad med, jeg fik det alligevel. Det er lidt glad med. Lille bubba. Nej! Vi er lige den her gang, der er du lige glad. Jeg kan ikke, når Jonas er piller på mig. Må da heller ikke pille på ham, Jonas. Jeg har lige lyst. Martin, Jan i din bane. Er du? Ja. Ja, jeg kommer lige med lidt. Er du ind i din ene? Hvorfor er I? Headshot. Åh, tak, der her. Åh, ja. Åh, det bliver mega random, fordi Deagle, den rammer ikke for en skid mere. Bunker. Ja, den er puba. Og nu er der en masse, der joiner fra United States. Ja. Only headshot. Ah! Only så er det været tør! Er det? Er det only? Only headshot. Åh, hvor gøy, det vidste jeg ikke. Hvordan fanden kan man skade 29 HP, når det er headshot only? Det ved jeg ikke. Kan man ikke vise sporene eller andet? Nej. Jo, når man er død. Ja. Det var ikke deathmatch. Ja, team deathmatch. Åh, jeg ligger på første screenshot, man. Nej. Boom, headshot! Oh! Er det ikke reload den her, eller hvad? Nå, oh, okay. Oh. Det kan den ikke, nej! Det er engangsvåben. Kommer der lort at blive sendt i krig med den, hva'? Åh! Oh. Det er bare 5 skud, ja, så må du kraftigt med at have det godt. Sådan, nå! Nej, kom, der fandt der lige nogen ind, da I også kom ind. Hva? Famous, du. Det blev der kom der lige en milliard ind, da I også ej, kom ind. Ej, hvad fanden lavede? Folk, vi har et tidligt liv. Åh, den er præcis! Det LOL! Så får man sit magasin, når man prøv lige at fuck af. Oh, holy nu! Hey, bot! Easy, Gooby, easy. Gooby, please. Gooby, please! Bad boy for Falster. Okay. Det var sgu sjovt. Hvem er det, vi skulle efter her? Hvem fanden er det? Hvad er det for en... Der er en fjende! Åh, jeg kan ikke ramme i hovedet lige nu. Hvad fanden kan han have 8 HP i ham der fan? Hey, granat! Uuuuh! Fuck! Hey, granat! Boom, headshot! Hey, granat! Nåååå! Det skulle da fordi, at jeg skyder på min... Jeg glemte, at jeg havde skiftet hånd. Jeg glemte at skifte hold, så du bare skød på min teammate. Men... Blæh, dø. Haha, bare se chat. Alle svensker. Alle svensker. Jeg kan ikke høre noget, jeg kan lige så godt lade være med at gå. Åh, jeg er sej! Jeg er sej! Man fanden kunne have skadet 51 HP på dig. Livets mange mysterier. Det er, hvad det er. Åh! Oh. Jonas. Hey, det er nice, man får alle sine skud tilbage, når man... Når man dræber en, så skal man ikke lade. Ja, hvis du... Helt fedt, mand. Ja. Fedt, mand. Spær! Nej, kom ind, bak. Kæft, det går rigtigt. Jeg har mistet 2 kills, fordi jeg nakkede mig selv 2 gange. Fuck mig, net sock. Nej, George, din lille hacker. Ja. Aimbot. Nej, hey. Rolig, Lukas, rolig.
kraftedeme. Kenneth, du er den sidste i live. Overlev. Op på trappen. Bare hop af helvede, hvis ikke kan han hælde sig. Hvorfor er der ikke en, ja, det er rigtigt, det der. Edvard, det er lort, om man... Team Fnatics. Oh, Er det, fordi det er mega nice, når man prøver at efterligne Fnatic? Ja. Sige that. Det er ikke at spille mere. Fnatic, noobs. Noobs, man. Noobs, kan I lige se Fnatic, eller hvad? Der er en han, der hedder Team Fnatic. Der er en, der hedder Fnatic nu, man. Noobs, man. Original. Original. Anders Jones, hvad laver du et andet hold? Jeg kunne ikke gøre en dog, eller jeg ville. Nej, så gør det midt i runden. Ja. Vi joiner nu og spawn. Look up. Imagino. Was? Ich habe die neue Grafikkarte bestellt, man. Hast du? Oh my god. Ja, man. Oh my god, so viel vieles kaputt ist. Oh my god. Oh mein Gott. Det var veldig cool. Nå, jeg kender det! Fnatic ja, noobs. Hvad? Fnatic noobs. Ja, hvad er det? Du bist ein Hund! Ich hab eine große Wurst, Gott, du. Ich habe. Adam? Ja? Kan du lige hente fastnetten? Det er bare daily. Bare Emil, hvad sendte du så nok? 4-0, mand! Har du ikke Counter-Strike, eller hvad? Nope. Hej. Ej, jeg ved, at komme over på det andet hold. Rejoin. Gør du ikke mere, hvad? Ej, rejoiner. Hvad sker der? Look mix. Hvad sker der? Where is the enemy? The enemy is down. Jeg gider ikke til at bevæge mig. Det tager mega mange kræfter at trykke på WASD. Jeg kan ikke bare spille med tankens kraft. Jeg tror ikke, det virker helt. Kan du stadigvæk under udvikling? Detox! Han hacker ham sin tech. Jeg har totalt meget hack på at kigge på min skærm, Jones. Ja, kiki! Ja, jeg kan godt se, at du har aimbot. Hallo, Lukas hacker. Hallo. Nej, hvad fanden var det for noget gapis? Duk. Du kan få scripts, der får dig til at duk så hurtigt, at du ikke kan, at du faktisk ikke kan ramme. Det var det, han gjorde jo. Ja, men jeg ved ikke, jeg mener faktisk, du blev bandet for det, jeg ved det ikke. Hvorfor jeg noget? Jeg kan ikke huske det. Ja, du har et script, der får dig til at dukke af helvede til hurtigt. Bare dikke. Bare sætte bo og løse det lort. Det er jo også basse, hvis man har det. Oh, Jesus. Altså, så er man enten svensker eller tysker, hvis man har det. Jeg har haft et fucking grinerende script dengang. Så jeg bare kunne smide alt ud af banen. Hallo, Tobias, ved du, om man kan få den til at lade være med at dele sin video op i 4 GB? Nej, fordi det har noget at gøre med dit OS. Og så ikke bare lige pludselig bliver profilt. Altså, det er Windows per se kan kun chunk 4 GB filer ad gang. Den kan kun tykke 4 GB ad gang. Ja! Det er bare 2 TB, der tager i arm, vi tager ikke kun 4 GB ad gang. Altså, det er faktisk 4 TB. Slap! Sådan næsten. Ej, der er 3 terabyte, i hvert fald. Ej, så er det mig mod 2! Ja, det er ikke sjovt. Og du er en big chicken, hahaha! Jeg fik mig bare Jan til HID. Eller, hvem fanden er det der billede af guld? Det bliver hacked. Jamen, det er fordi, jeg prøver. Og så har jeg 6 HP, hvad fanden? Ja. Åh, det er nice at være den sidste igen. Der står man kan knife os. Jeg er ikke helt den sidste. Hey Jones, skal du ikke lige nakke en? Nå.
Nej. Jeg vil bare selv nakke. Jamen, det står to ved mig, ikke? Der er ingen, jeg troede, man knife, men det kunne man ikke. Det er stadig, jeg nu under. Så det er bare gemme det, det. De er hele lavet en anden ende af barn. Det er mit gemmested. Ja. Han er oppe på broen. Han kaster din granat til Louis. Han har fundet dig. Det var bare... Det var bare slet ikke headshot, det er det, mand. Det var det bare. Jeg lignede det fandme ikke. Nå, men på min skærm, der ramte jeg så set også med alle i hovedet på, om det skete ikke noget. Jeg var ligeglad med. Det var spillet ligeglad med. Nej, men det giver vi ikke. Jeg synes også, jeg rammer dem i hovedet, men de er pisse ligeglade. Er det samme der? Jo. No. Nål! Jeg synes, jeg lige ramte ham der. Det er fordi de er undertalt, så kan man ikke skyde dem i hovedet, man skyder dem i et andet hoved. Ja. Go har den bedste for tidspunkt. Sammen med mig. Ses, man. Ses, er I klar til at få røv, eller? Du er på mit hold. Hvad så hvis jeg laver ham headshot, one shot? Jeg kan ikke tage Silence, man. Du er sindssyg. Silence er 10 gange så god som mig. Så er du fandme også dårlig. Klar til at få dø, eller hvad? John han vil lege bare med sig. Ah, så troede du lige du kunne campe, hva? Mig? Jeg løb sgu da din pik. Ja. Ui. Jeg vil se på Silence Station. Hallo, det er åndsvært, de kommer på. Dang dang! Silence, din bandit. Så man skulle da bare væk. Åh, oh, ja, fedt, så kommer lige hele holdet. Nej, det er bare... Det er bare fucking rundt op en sti, det. Okay, let's go. Martin, hvis jeg fører Silence headshot i en ven, ikke? Og giver du så popcorn over tidspunkt? Ja, man. Ej, det kan du godt, ja. Jeg giver popcorn alligevel. Okay. Stop på broen. Ej for helvede, nu har jeg skudt 10 gange i hovedet, der sker bare ikke en ski. Hold da kæft. Jeg kan lige så godt lade være med sigt, fordi det er... Spektakel, ja. Åh, du fik ham. Han bum, så han bare væk lige. Jeg to gange, han har da ikke dræbt mig nu, ham der kurva. Det var interessant info, der kom op, da han der er død, fordi... Jeg stedte bare ham, Silence jumped 19 times during this round. Nå. Ja, men det giver meget mening. Ah, men sådan skal man gøre, hvis man gerne... Åh, jeg troede, det var dig, der nakket, du, for jeg kunne se dit tag. Har Johnny... Ja, Johnny, han går Rampage, du. Rampage mode lige nu. Johnny, det er man. Prøv lige at stå stille med det lort. Du fucker bare rundt. Jamen godt. Tak. Ej, sådan der. Så man, og han steg bare i hjørnet og fyre, jo, det er sket, eller man. Kæmper! Klik, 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 klik. Sådan staver man ikke til klik, din fucking lyd, mand. Nej, der skal mellemrum. Nå, stil. Hvis man skriver sådan der, så skal det skrive og klik til sidst. Om du er så dejlig, hva? Må jeg godt røre dig? Nej. Hvad fanden er det, I skyder efter? Jeg kan bare høre folk, der skyder som djævle. Som djævlen? Hey! Nå, det var dig, Martino. Spiller du igen? Ja, ja. Ja, ja. Men det er en lille bit af smule, ja. Min skov er gået lidt ned, synes jeg. Min skov? Skovrideren. Åh, hvad satan! Jeg er ikke helt fattet. Betyder det der, når der står minus 21 HP for eksempel, betyder det så, at jeg rent faktisk skader mig? Oh, nej! Det er kun i hovedet. Hvad fanden har de så den counter på den her server, det der spasser? Det er bare spasser. Hvorfor? Ja, I skal ikke tage knife-fight, fordi at man kan ikke knife hinanden. Jo, i ryggen. Kun i ryggen, eller hvad? Mhm. Nej, det prøvede jeg ved Jones, jeg synes ikke rigtigt, der skete noget. Jones, han er bare armor, han er. Han har ikke nogen ryg nu. Johnny. Hvad fanden laver ham der crouch der? Han der ekstra moloka.
Hold kæft! Hvad er det, han prøver på? Det er ikke en AVP, det er en Deagle. Han skal ikke skifte våben hver eneste gang. Lol, Lok, hold din kæft, du er sgu da bare en noob! Jones, han kommer bare bagfra. Det er det, der er problemet med det her spil her. Folk, de tror, de har lidt større pikke, end de rigtig har. Ja. Det er også derfor, der er så mange tyskere, der spiller det. Det er fordi, at de skal kompensere for deres små pikke. Der er fandme mange tyskere, der er gode til det spil. Ja. Okay, men når de ikke kan være gode til The Real Deal, så bliver de jo nødt til at være gode til noget andet. Som for eksempel at wurst i det her. At wurst? Du skal kigge den her vej med mig. Oh, jeg fik ham! Og den der dust der, det var der bare wurst. Jeg fik hele deres hold! Hvad fanden? Hvorfor skal jeg spawn her igen? Dræbte dem? Ja, jeg dræbte dem alle sammen selv. Solo. Der var ikke nogen mand, der sagde, jeg havde vundet. Der var ikke nogen mand, der sagde. Nej. Ej. Seriøst, man. Det fik jeg lige optaget, da jeg fik kraft ind i sejlem. Det var da ikke. Jeg tror, jeg vil gemme mig her. Her finder de mig aldrig. Midt ude i ødemarken. Hva? Der er du hemmelig. Kan man godt reset score, eller? Nej. Hvad er det? Nej. Sig ikke, at du rent faktisk bekymrer dig om stats i det her spil. Det ligger da nok på top 10 af det mest ligegyldige i verden. Ja, Germany. Hvordan er du hen, Jones? Jeg døde. Det er altså mega fedt at se, når Silence han går rundt om et hjørne, så puff, så er det bare headshot. Åh, Bruno Mars da. Bruno. Det var også derfor, at Sand skulle gå hjem og spise wurst. Okay, let's go. Gå hjem og spise wurst. Det er bare grillwurst, det hele er det. Det er bare pøllefisk, det her. Kæft, det var godt til det der gallerpis, da jeg skrev ind i den gruppe der i munden. Da jeg skrev pøllefest, eller? Ja. Total pøllefest. Det er Mark, det der skrev, jeg skal nok tage brød med. Jeg gider ikke vente så lang tid på respawn. No. Bare spille Quake i stedet for. Oh, nej. Så får vi own. Hvordan? Så får vi fucking meget own. Ja, det gør det, eller hvad? Tobias, hvad fanden var det med din kode i Quake, den var? Ikke særlig høj. Nå. Er det med et eller andet spil, der har i fucking syge kode? Åh, det var Bad Company på PlayStation. Nej! Hvad er den 9? Fanden med syg i hovedet er det. Jeg vil nok Jones en gang inden jeg går. Så var det et eller andet lortespil, der var lort om Ej, ja. Nej, så var det ja, bare, det var Nova. Fordi folk var så fucker ringe til det. Hvad fanden, hvad plads var du nu? Hvor du lå i verden? 5. Ja. Hey, der er server nu med 0 mennesker inde på, hvis I vil være med. Yeah, join. Så skal det være railgun, eller? Ja, yeah. Og der er FFA her i hvert fald. Er det gratis eller hvad? Ja, yeah. Det kan vi kan bare lige sende link til dig. Yeah. Link, er det ikke Ja, Jones. Nej, det er Quake jo. Quake, det er et lortspil. Det synes Tobias ikke. Nej, hvorfor døde du, Jones? Ved du hvad, Tobias han har bare spillet det i 4-5 år uafbrudt eller eller andet. Ej, mere. Hold, 13. Fuck. Ej, jeg lægte uafbrudt. Han spilte det, før computeren fandtes. Okay. Ja. Hvad er det var sådan derhjemme. Åh, Kenneth! Åh, Ramface. Åh, jeg fik det optown. Ja. Okay, så knifer vi lige hinanden for at være gode. Okay, det var sgu da. Så, kom så her, Johnny! Ej, already. Nej! Ja, jeg fik Jones nu. Kender ikke engang den her map her. Kommer bagfra.